Den er fri af både cykel på Jyllingevej, Viggo, Mohammed, Jørgen og Kai. Det var nat, og klokken slog 12, da de blev stanset af en bondeknold. Det var den flinke politibetjent, der sagde, det kan I ikke være bekendt. Uden lys og lygte på, det må man ikke, kan I nok forstå. Og skrev med lov og slange om, uden lys og ude på larm, 4 år hver i form. Det giver til sammen cirka 16 år. Nu sidder I på vand og brød og gider sig i årsøns ilde rød. Viggo, Mohammed, Jørgen og Kai, farvel til Jyllingevej. Tænker på, hvordan det med deres cykel må gå. For den blev skruet sammen igen af den flinke politibetjen. Han kører rundt på Jyllingevejen. I tror vi lyver, men kugger vi ej. Han har lys og lygte på, så hvis I ser ham, så pas hellere på. Der er 4 på en cykel på Jyllingevejen. Viggo, Mohammed, Jørgen og Kai. Det var nat, og klokken slog 12, da de blev stanset, da de blev stanset af en båd.